Hej Lisbeth. Jeg har lavet en video til dig. Jeg kunne have skrevet et langt brev, men jeg tænkte, at det her er mere autentisk. Jeg har siden i onsdags, hvor vi har søndag i dag, sammen med min mand været i et fantastiske omsorgshus her i Rindbjerg. Freja trådte ind i det her hus og kiggede ud af vinduet, og du fortalte om, hvad der lå til grund for, at du har det her hus. Så var jeg bare forelsket. Jeg var forelsket i huset. Jeg var forelsket i stedet. Det her hus, det emmer simpelthen af omsorg. Og det emmer af kærlighed. Og det gør det på så mange fronter. Det er lige fra man kommer ind, hvor der står glas med sand, lev i nuet. På badeværelset, hvor der ligger en sten, hvor der står happy. På badeværelset, hvor der er stjernehimmel. Der er bare tænkt på det hele. Og da vi kom, havde du dækket op rigtig fint. Så det nærmest var en fest. Og vi glædede os bare til at skulle være her begge to. Jeg er her sammen med min mand. Og vi havde hørt om dig og LGP-huset fra nogen vi kender. Jeg har tabt sutten, som man siger. Jeg har været rigtig syg med stress og depression og oven i det hele. Lige dagen før vi skulle herned, der fik jeg at vide, at jeg har kræft i mit højre bryst. Så jeg ringede til dig og spurgte dig om, hvad du synes, om vi skulle komme alligevel. Og du tøvede overhovedet ikke. Du sagde, I skal komme. Og det er vi simpelthen så ufatteligt glade for, at vi gjorde. De her dage og nætter kommer til at betyde rigtig meget for os fremover på mange fronter. Og nok i særdeleshed for mig, fordi kvæg min historik med stress og depression, så jeg har fået nogle værktøjer til, hvordan jeg undgår dem. Kendte måske godt til dem i forvejen, men at være her og at få besøg her i huset af totalt kærlige og omsorgsfulde coaches, som kun vil mig det bedste. Det har været fuldstændig fantastisk. De har fået slået hovedet på nogle søm, og de har givet mig, som sagt, nogle værktøjer. Jeg får det hele på papir og får det med, fordi jeg kan sikkert ikke huske halvdelen lige om lidt alligevel, selvom jeg kender til det. Og vi er blevet lovet, og det kommer selvfølgelig også til at ske, det ved jeg, at inden for de næste 3 måneder, der følger du simpelthen op på, hvordan det går med os. Og det tror jeg, det er rigtig godt, fordi når man kommer tilbage, så kender vi det jo alle sammen, så bliver det jo hverdag igen. Så det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Og i forhold til den diagnose, jeg lige har fået, så har det også været fantastisk at være her, fordi den der omsorg og kærlighed og nærvær, den har man i endnu højere grad behov for, når man lige har fået sådan en besked. Og det har rørt mig. Det har virkelig rørt mig. Jeg har været utrolig bevæget mange gange, det her hus. Jeg vil gerne rose dig rigtig, rigtig meget for dit koncept. Og så vil jeg sige, at det er yderst sjældent, man møder et menneske,
som har tænkt så mange ting ind i et koncept. Der er intet, der er overladt til tilfældighederne. Selvfølgelig er der, når vi er alene her i huset. Men i forhold til hele konceptet er der intet, der er overladt til tilfældighederne. Og at mærke, at programmet for os var gennemtænkt, og at mærke og høre dig sige, at hvis vi jo finder ud af, at der er noget ekstra, du har brug for, så putter vi det på, og det gjorde du. Der kom noget ekstra på, der kom noget afspænding til mig, og det var også en rigtig, rigtig dejlig oplevelse. Så ja, jeg håber, du kan bruge det her til noget, for det handler om dig, og det handler om dit koncept. Og det handler om, at du ikke bare på et stykke papir, men live kan genkalde, hvad Kim og jeg har oplevet her i omsorgshuset i Rindbjerg. Så vil jeg bare lige slutte af med at sige, at hvis der er nogen, der skulle være i tvivl, så er du simpelthen et fantastisk menneske. Og der er ingen, der skal dvæle ved eller trække i langdrag, hvis de har en idé om, at de har brug for hjælp i den her retning. Så er det bare med at komme afsted. Og hvis de har brug for at få nogle input fra en af dem, der har været her, så er de hjertelig velkommen til at ringe til mig. Jeg vil til enhver tid anbefale det her sted. Jeg elsker det, og Kim og mig elsker dig. Hej hej!